Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Forager. Vi fortsætter bare, hvor vi er kommet til her. Og vi var i gang med at lave nogle af de her ting, jeg er sikker på. Fordi vi skulle lave... Var det ikke noget med, at vi skulle bruge steel til et eller andet? Vi skulle bygge... Hvad mangler vi til et marked? Vi skal lave 20 brick. Okay, 20 brick. Hvordan var det nu, vi laver brick? Stone og coal... Okay, men vi har i hvert fald stone. Nå, jeg tror, den selv kunne finde ud af det. Ah, okay. Så vi skal lave alle vores træ om til coal. 42. Okay. Og så skal jeg have en masse... Det synes, som om den selv kan finde ud af at tage fra den der... fra den der vault-ting der. Jeg spiste den, der kunne jeg godt. Okay, så nu går den i gang med at lave en masse af de der bricks. Så vi kan prøve at lave et marked. Fordi jeg tror, markedet er vigtigt, så vi kan sælge nogle af de her ting. Vi kan være, vi skal gå ind og se, om jeg kan tage en anden hat på i dag. Er der noget, der er låst op? Hvad har vi? En fedora eller en slime hat? Okay. En body kan vi ikke lave om. Backpack. None. Small. Basic. Small. Jeg tror bare, vi tager sådan der. Godt. Så har vi en slime. Jeg ved ikke, om det vil komme til at forvirre os, at vi ikke kan se. Jeg tror hele tiden, der er en slime efter mig. Hvor er der en slime? Blomster skal vi ikke bruge lige nu. Vi kan altid tage jern og kul. Jeg tror, vi kommer til at bruge det hele tiden. Jeg ved ikke, hvordan jeg får fat i det der skeletter der. Det kan være, at jeg skal åbne for en ø, hvor de spawner på. Åh nej, vi skal trykke på E på en her. Kom nu. Tag den. XP. Nu får jeg 12. Ah, det er fordi, jeg levede op den der dims, der gør, at jeg får mere XP. Det er jo fedt nok. Der er weed herovre. Se. Nom nom nom. Det kan vi samle op. Og kul. Hvad var det mere, vi skulle sætte til? Den her, den er i gang med at lave kul. Det er fordi, vi skulle lave bricks. Så kan vi gå i gang med at lave 20 af dem. Det er godt, vi har flere af de der ting, så de kan arbejde samtidig. Det er godt, at det hele står og laver noget. Der er en masse jern og kul herovre. Nice. Giv mig alle de her ting. Jeg tror, den her er en lille udgave af de der fibers. At den ikke er helt vokset op endnu, måske. Den der, jeg ved det ikke helt. Der er jern hernede. Jeg optager de her episoder nogle gange sådan lige efter hinanden, så hvis I har skrevet noget i kommentarerne til det forrige afsnit, og jeg ikke snakker om det i det her afsnit, så er det fordi, at jeg optager afsnit sådan lidt i grupper. Nogle gange gør jeg, nogle gange, så venter jeg til at se, hvad I siger. Kommer lidt af en promade, jeg lige har lyst i humør til at spille det her. Okay, der var nogle ting hernede også. Vi skulle lave et marked. Det er stadigvæk, jeg gør. Jeg glemmer hele tiden, hvilke wood, brick og leather. Vi mangler mere leather. Hvordan må jeg lave leather? Hvad er det der? Det var en beat. Okay, hvordan er det nu, jeg laver leather? Jeg kan lave 4. Jeg skal kun bruge 1, tror jeg. Sådan. Så skal vi have en masse wood. Det har jeg ikke noget af. Så må jeg fælde en masse træer igen. Det gjorde vi også sidste gang. Og guld skulle vi også bruge. Der render en høne rundt derovre og lyser. Der er en de herovre. Hallo høne. Jeg kan få et æg fra den, det er rigtigt. Sorry. Jeg troede faktisk, jeg slog på den der sten der. Hvordan? De her, de er lidt tricky at få lov til at samle op nogle gange. Kom nu. Der, tak. Hvad var det, der sagde blød? Er det fordi, jeg fangede noget hernede? Okay, seaweed. Det skal vi sikkert også bruge til noget på et tidspunkt. Har vi snart nok, tror jeg, til at bygge et marked? Nej, det var ikke kommet. Undskyld. Vi mangler wood. Vi skal bruge en masse wood. Nå, det betyder, at jeg skal fælde træer igen. Så jeg holder mund. Jeg tror nok, jeg er fast forward. Jeg er ikke redigeret endnu, så det ved jeg ikke. Men jeg fælder lige nogle træer. Det var et marked, vi skulle lave. Det er en stor ting. Hvor skal vi lave den henne? De fylder jo helt vildt. Okay, så vi skal rydde et område til det her marked her.
Måske her oppe ved siden af den her. Så laver den her hovedø til ligesom vores vigtige ø, eller hvad man skal sige. Jeg ved ikke, om I lader mærke til, men når jeg samler ting op, og jeg kan plads i mit inventory, så putter den automatisk over i den der vault derovre. Det er ret smart. Jeg skal lige rydde plads til den her, det her marked her. Jeg ved heller ikke, om vi kan flytte. Jeg kan selvfølgelig smadre de her ovne og sådan noget, hvis de står i vejen går udefra. Så lad os prøve at se, om vi kan bygge det her marked nu. Der... Så skal jeg gå ned. Ja, lad os prøve den. Okay, hvad kan vi så gøre på markedet? Hvad kan vi gøre? Vi kan sælge ting. Okay, så jeg kan sælge... Ah, okay, seaweed. Glass, wheat, coal, citrus... Og emerald. Okay, så jeg kan sælge dem her og tjene en masse penge. Ah, okay. Hvad er det? Jeg kan købe pumpkin, healing potion og milk. Jeg ved, hvad jeg skal bruge milk til. Men nu kan jeg i hvert fald sælge ting herinde. Sælge? Okay. Så. Nej. Jeg ser dig der. Jeg ved, jeg skal prøve at købe noget land. Buy land. Hvor mange penge har vi? 200 eller andet? 350, det har vi ikke råd til. Jeg tror, vi gør det her, når det er lyst. Jeg kan ikke se noget lige nu. Det er lidt upraktisk. Så det gider jeg ikke gøre lige nu. Den der ved vi stadig ikke, hvad vi skal gøre ved. Du lytter. Tag dem her, de er hurtigere at få. Der var... Jo. Sådan. Selv. Jeg skal finde ud af, hvordan jeg får sand, forresten. Gider hvordan jeg får sand? Jeg tror også, vi kunne level op herinde en skill. Crafted item sell for more coins. Textiles. Unlock boots and gloves. Armor. Furnaces work faster og faster. Det er ikke fordi vi har torches. Structures cost. Okay. Wood cutting. Trees drop more woods. Gain 4 inventory slots. More XP from plants and crops. Den tager vi. Den lyder rar. Sådan. Så kan vi gå ud herindefra. Har vi så mere plads? Ja, vi har mere plads i vores inventory. Det er rart. Det er altid rart med mere plads i sit inventory. Så den der. Og det er også som om jeg fik mere, når jeg tog ting. Vi skal spise, siger han. Vi kan spise de her æg her, eller vi kan aflevere dem. Okay. Yes, hej med dig. Det kan være, at vi kan aflevere slimes ind i den her... Ind i bygningen herovre. Og nu skal jeg gå udenom den her for at komme herover. Ja, det er der ikke nok af. Jeg skal lige flytte det her træ. Nej, det er ikke det, jeg ville. Jeg tror, jeg samler den op. Okay. Lad os gå ind og se, om vi kan aflevere nogle af de her ting. Foraging. Trapping. Det var ikke den, vi skulle bruge. Hvad er det, jeg ville aflevere? Noget kød. Hvor er det mon kød? Er det fordi jeg har farmet det? Kan jeg aflevere dem her? Det kan jeg ikke have en. Okay. Og æg vil du ikke have. Du vil heller ikke have blomster. Det her. Dem der skal vi nok bruge til at lave tråd. Man skulle tro, at jeg kunne huske de her ting efterhånden, var. Det kan jeg bare ikke, fordi jeg husker ikke så godt. Æg. Jeg ved, hvor æg det er henne. Cooking. Er det cooking? Det kan være, at jeg skal koge ægget først. Det tror jeg. Ja, det kan være. Jeg ved ikke engang, hvordan vi laver mad endnu. Fy med det. Vi finder ud af det hele efterhånden. Vi har ikke travlt. Det er et hyggeligt spil. Jeg kan godt lide sådan nogle små hyggelige spil, som det her. Det ikke kræver alt for meget koncentration. Det er nogle gange rart nok, at du bare kan sidde og slappe af med et spil. Det er det, jeg har brugt Minecraft til så mange år. I starten var det stressende at spille Minecraft, nu er det bare afslappende. Jeg kan huske dengang, jeg var bange for at mine i Minecraft. De monsterne, jeg synes, de var farlige, de kom og spiste mig. Det synes jeg ikke længere. Sådan. Okay, der er ikke mere hernede. Der er kun blomster og ting og sager. Der er mere dernede. Thread, lav noget mere af det der. Hvad kan vi lave her? Kan vi lave mere steel? Vi mangler gold. Vi skal simpelthen have gold, fordi jeg skulle bruge steel til et eller andet af, som jeg ikke kan huske, hvad var.
Det var ikke den der. Var det noget, vi skulle bygge, måske? Så vi har alt det her. Det der har vi også. Economy World. Lighthouse. Har vi bygget den? Det kan jeg ikke huske. Glas. Men vi skal heller ikke... Vi skal finde ud af, hvordan vi får glas. Og magical kan vi ikke gøre noget som helst ved. Måske vi skal låse op for nogle af de her forskellige ting på en eller anden måde. Nu spawner der nogle af de her. Nu kan vi købe et stykke jord lige om lidt nu her. Nu begynder det at blive lyst. Så længe går til. Ja, jeg så godt. Du forsøgte at angribe mig, din slimy bølle. Nu kom der lige en mere. Okay, oh, der er wheat. Nå, lad os se, om vi kan købe noget land her. 270, 400, 280, 350, 800, 320, 1900. Og der er et flag på det der stykke land der, kan I se det? Kan I vide, hvorfor der er det? Nå, det er der måske. Ja, det er der på dem alle sammen. Så jeg skal simpelthen have flere penge, det er pludselig blevet dyr, eller hvad? Vi fanger en dims. En fisk. Lad mig spise en fisk. Og den ryger herover i den her en eller anden grund. Og det gør de her også. Af højreklik kan jeg flytte dem alle sammen. Sådan. Spis fiskene. Hvad er det? Et anker. Materiale. Værdi 200. Kan vide, om jeg kan sælge det her? Det kan jeg. Nice. Okay. Jamen, så har vi råd til at købe noget land i hvert fald. Buy land. Hvor mange penge har vi? 400 eller andet. 270. 420. 280. 350. Wow. Det var højt. Okay. Så skal vi bygge en bro. Hvordan er det nu, vi bygger en bro? Det er... Vi skal herover bygge en bro på en eller anden måde. Hvordan er det nu? Builds. Er det farming? Bridge. Sådan. Så kan vi gå herover. Hvad er det her? Og der er noget XP herovre. Og et æg. Du der. Giv mig lige din XP's. Så er alle tingene op. Nu fik jeg en ruby. Undskyld. Der er ikke noget bagved den her. Vi skal lige... No. Sådan. Hvad skal vi gøre med den her? Jeg kan ikke gøre noget ved den. Jeg trykker E på den, så sker der ikke noget. Jeg ved ikke, hvordan det er til. Hvor mange penge har vi nu? 93. Vi brugte alle vores penge på en ø, der ikke gør noget. Det gør den sikkert senere. Og vi skal låse op for det hele alligevel, så det er ikke... Altså, det er aldrig helt spildt. Der er nogle flere ting. Jeg kunne godt tænke mig at finde ud af, hvordan vi fik fat i noget sand, faktisk. Prøv lige at vente. Jeg tror, jeg gør sådan her, for den der fish trap. Og så tror jeg, jeg gør... Det har jeg sgu nok i virkeligheden ikke gjort for længe siden. Og så få dækket nogle af de her fjollede huller, der er her rundt omkring. Det er kun træ, jo. Det koster. Så jeg kan ikke se, hvorfor vi ikke bare skal forbinde dem alle sammen. Sådan. Nå, jeg har ikke mere træ nu. Okay. Men nu kan jeg gå nemmere rundt, tror jeg. Og jeg glemte et hul her. Ja, det må vi lige fylde. Det var herind. Nej, jo, her. Build, farming, bridge. Har jeg ikke lige samlet det der? Sådan. Ja, sådan. Så det er nemmere at komme rundt. Det skulle ikke op for længe siden. Og det er et pro-tip til jer i hvert fald. At bygge broer, så det er nemmere at komme rundt på øerne. Det er 13. Nice. Okay, lad os prøve at se, om vi kan få sand på en eller anden måde. Artistry, banking, smelting. Ja, det er ligegyldigt. Det gider vi ikke. Carpentry, torches, woodcutting... Fishing, det er jeg ligeglad med. Shovel. Jeg tror nok, at den her shovel er vigtig. Og bread. Inscription, det ved jeg ikke. Alchemy. Cauldron. Swords. Structures of double health. Vault of more inventory slots. Den virker også god. Treasury. Banks generate. Nå, altså, hvis vi laver en bank, så generater vi. Okay, det vidste jeg. Artistry. Crafted items. Summer. Items discarded from your inventory are instantly sold instead. Boots og glove. Jeg kan ikke se noget sted at få... Jeg kan ikke se noget sted, hvordan vi skaffer sand.
Men den her skovl her, den er vist nok vigtig. Så nu tror jeg nok, vi kan crafte en ny ting. Farming. Hvordan kan jeg lave en skovl? Hvordan tror jeg, jeg crafter den? Buy land. Items. Gear. Hvordan tror jeg, jeg laver en skovl? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Lad os sælge nogle af de her ting her. Hvad er det der? Det var glas. Og vi har 40 jern, vi skal smelte os. Den kan kun tage 20 gange, okay? Så, nå, vi har... Åh, ja, den skal bruge 2 per stykke, okay. Jeg ved, hvordan jeg laver den der skovl der. Medium backpack. Vi mangler læder. Jeg kan lige nok til at lave 4. Okay, det var nice nok. Kan vi lave gold? Vi kan lave 5 gold. Okay. Jeg ved, hvad vi får. Det er spændende, fordi man ved ikke, hvad der får, når du låser op på en ø. Når ting er tilfældige, det er tit ret spændende, synes jeg. Også fordi, så er det ikke det samme. Som når andre spiller spillet, så får du en anden oplevelse. Lad mig lige... Hvorfor kan jeg ikke gå igennem der? Hallo? Nå, det kunne jeg også godt. Mystisk. Meget mystisk. Der er noget mere af det der, vi skal bruge til thread. Og træ. Hvis nu laver det hele om til de der broer, så vi kan komme forbi alle steder. Det vil måske være en idé. Der er ikke noget hernede. Kan jeg egentlig bygge... Nej, ikke bare land. Farming, bridge. Så i stedet for at gå rundt om, så kan jeg gå over her. Og vi skal bare bruge de her træer til det. Der er en ko. Her er ko. Det kan være, at vi kan lave en mere. Build, farming, bridge. Selv mu. Der er nu damen der. Hej, fru dame. Der er en dame hernede nu. Sweet child. Let my fairies rest your weary body. I need to ask you for a very small donation. I will reward you with the power of my fairies. My light shine on your quest. May light shine on you. Hun skal have... penge. 183 penge. Okay. Hun vil have 183 penge, og så vil hun give mig fairy powers. Hvad det så end er? I should eat. Ja, ja, okay, okay. Æd nogle af de her æg her. Sådan. Få dem ud af vores inventory. Se alle dem derovre. Vi skal have lavet en bro over her. Kan jeg bygge det? Build, farming, bridge. Og så er jeg ikke mere wood. Okay. Så vi skaffe noget mere wood, så vi kan komme over til den ø derovre. Vi skal lave det nemmere at komme rundt på øen, tror jeg. Der er noget infrastruktur her. Det er et moderne påbord. Infrastruktur. Så lyder jeg, som om jeg ved, hvad jeg snakker om. Nom. Giv mig alle de her ting her. Mere af de der. Den der skal vi også have. Og vi skal altid have metal. Og vi skal have træ til at lave broen der. Og så kan jeg vide, hvordan vi giver hende penge. Se, nu forsvandt hun. Fordi, jeg tror, det er, fordi hun kun kommer frem om natten. Kan jeg se? Jeg kan ikke snakke med hende nu. Okay, lad os se, om vi kan få bygget den der bridge. Wow, hej. Det kan godt være, vi skal lave så structures her mere health, fordi det ser ud som om, jeg nemt kommer til at have de forkerte ting. Hvordan aktiverer jeg ham der? Hallo? Hallo? Jeg trykker på E. Jeg forsøger at aktivere den her fairy her. Jeg tror, jeg skal stå nedenunder den, men det kan jeg ikke, fordi den er fløjet ned i bunden af skærmen, måske. Det kan være, at vi flytter de her ting, så hvad den flyver opad. Kan du komme herop, Mr. Fairy, så jeg kan spise dig og få din XP? Det ville være en god ting, synes jeg. Spis. Jeg kan ikke få lov til at spise den der fairy. Okay. Lad os gå op og se. Jeg er i gang med at smelte en hel masse ting. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skal bruge det til.
Åh, der er mere af det der. Og en blomst. Vi mangler altid blomster i vores liv. Og I kan få, når vi snakker om blomster, kommer jeg sang om historie, så kan I få en historie. Storytime! Der gik i folkeskole for mange år siden, og så spillede vi nogle gange fodbold op på boldplænen. Og jeg synes ikke, fodbold var særlig sjovt, fordi jeg var ikke, jeg kunne bedre lide gymnastik end fodbold og sådan noget. Og så blev jeg sat på mål, hvilket var endnu mere kedeligt, fordi alle de andre løb rundt op på banen. Så jeg stod og kedede mig, og så begyndte jeg at kigge efter, wow, pas på, kan jeg gøre noget med den her? Jeg stod og kedede mig, og så voksede en masse små blomster i græsplænen, vi spillede på. Så jeg gik og samlede de der blomster op, fordi et eller andet skulle ikke give mig til. Bolden kom aldrig ned i min ende. Så jeg gik og samlede de der små blomster op, og så kom bolden plus ned, så jeg stod med røven i vejret og kiggede den anden vej, mens der blev scoret på mit mål. Og siden da, så blev jeg altid valgt sidst til fodbold. Med god grund, fordi jeg var ikke særlig god til det, fordi jeg synes ikke, det var sjovt. Men det var skægt. Hold op, jeg blev drillet for det. Hver gang de skulle spille fodbold og sådan. Vi skal ikke have Alex, han plukker bare blomster. Ja, okay, fair nok. Så, det var meget skægt. Nu laver vi alle sammen fjollet til. Ved du hvad, I kommer til at dumme jer så mange gange i jeres liv. I kan lige så godt lade være med at gå for meget op i det, når det sker. Det ændrer ikke noget på lang sigt. Man kan gå og være pinlig et par dage og måske blive drillet lidt med det, men der er så mange ting, der er vigtigere. Jeg skal lige flytte den der. Sådan. Dem der. De er godt nok spawnet mere, efter vi har købt den der dims, der beder dem om at spawne mere. Det er godt. Lave lige dem alle sammen. Kan vi snart lave noget læder, faktisk? Det kunne være godt, hvis vi kunne lave noget læder. Hvad kan vi craft? Oh, jeg kan lave en shovel! Nice. Kan vi vide, hvad vi kan bruge en shovel til? Giv lige den der ting. Mens vi venter, så kan vi gå rundt og samle nogle ting op. Jeg skulle have gjort det her med de her broer her meget tidligere. Prøv at se, en stor forskel, der gør. Broer alle steder her. Give me all the things. Giv mig alle de her ting, der falder på gulvet. Sådan. Nom, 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 nom. Der er guld, der skal vi bruge. Der er en fairy derovre. En XP-dame. Eller mand. Jeg ved ikke, om en fairy er en dame eller en mand. 12 XP. Okay. Lad os ned og se, hvad den her skovl hernede, den gør, hvis den er færdig. Jeg kan ikke komme forbi. Hvorfor er der ikke nogen, der rydder op på den her ø? Hvorfor er det mig, der skal gøre det hele? Jeg kan godt klage til ombudsmanden over, at jeg skal gøre alting på den her ø. Okay, hvad siger den så? Shovel, dig up dirt and to plant crops or find items. Hvordan? 2. Okay, så kan jeg trykke 2, og så kan jeg... bone! Og sand. Okay. Og mere sand, så kan vi lave glas. Kan vi vide, om det kommer tilbage, så? Kan vi vide, om det bliver lavet om til græs igen? Måske, det ved jeg ikke. Og så kan jeg skifte med 1 og 2. Vælger jeg, hvad for en af dem, jeg vil bruge. Level 14. Okay, okay. Nice. Og vi har masser af ting, der bliver lavet. Kunne vi lave læder nu? 2 kan vi lave, det var ikke meget. Hvorfor kan vi egentlig ikke lave mere? Og nu er den i gang, så kan vi ikke bede om at lave noget. Okay. Kan vi vide, om det her år, det bliver lavet tilbage til græs igen, eller om det er permanent? Så kan vi måske snart lave en bone pick. Det ville være godt. Tror jeg. Og jeg skal lige spise. Spise nogle af dem der. Sådan. Kan vi vide, hvad vi kan plante? Kan vi plante wheat? Hvordan gør vi det? Hvordan må jeg planter? Use item. Nej, jeg kan slette dem. Jeg ved ikke, hvordan jeg planter. Det må vi finde ud af senere. Hvad er det, der lyser der? Er det en fjende? Mo selv. Sæl. Leather. Hvad er det, vi mangler? Vi mangler hide. Medium backpack.
Så tror jeg vi nok vi får mere. Er den i gang med det, eller hvad? Det tror jeg den er. Jeg tror bare det tager lang. Ja, okay, der er sådan nogle ting der om bagved. Det tager bare lang tid. Skills. Okay, hvad skulle vi have? Architecture. Structures have double health. Ja, treasury. Banking. Crafted items sell for more. Commerce. Items discarded. Sold. Textiles. Boots or gloves. Skal vi have noget armor måske? Ja, lad os prøve det. Det skal vi nok. Åh, den er i gang med at lave nogle ting. Okay. Giv mig den der. Nom, nom, nom. Her slime. Du bliver nødt til at finde et andet sted at holde fest. Og det samme for dig. Her ko. Nu fik vi meat og hide. Okay. Og der er masser af guld og sådan noget her. Jeg tror faktisk, jeg vil til at stoppe det her afsnit. Du skal lige se, hvordan den her den er. Er den? Den er ikke færdig nu. Vi ved ikke. Vi bliver nødt til at finde ud af. Form over inventory slots. Nice. Åh, så er det plads. Okay, hvad kan vi så bygge nu? Basic gloves. Big backpack. Royal clothing. Bone. Gear. Jeg kan lave boots. Lad os prøve at lave nogle boots, så ser vi, hvad det gør. En water shovel. Er det den, jeg har? Det ved jeg ikke. Hvad er en water shovel? I don't know. De mangler de der bones. Lad os prøve at craft den der water shovel. Hvad det så end er for noget. Og så tror jeg, vi er nødt til at se, om vi kan finde noget mere. Vi skal bruge flere bones. Jeg ved ikke, om det her er en skidt idé, det jeg går og gør nu. Eller om jeg kan få det tilbage igen. Det ved vi ikke. Jeg ved det ikke. Det må vi finde ud af sammen. Jeg har kun fået én bone her, ikke? Jeg har kun én bone, okay? Det kunne være fedt med nogle flere bones, så jeg kunne få den der bone pickaxe og lave noget armor. Nu håber jeg ikke, at jeg totalt hærger mit spil ved at grave hele den her ø væk. Men det ser ud som om, at ting ikke kan vokse, der hvor jeg har gravet. Så det er måske en god ting. Kan vi vide, om de der... I should eat. Nå, nu er du sulten. Okay, mad. Sådan. Lad os gå over og se, hvad den her shovel den er. Water shovel. Dig area increase. Digging irrigates the dirt. Oh, se det. Det blev kommet tilbage hernede. Nice. Det kan være, jeg kan plante i det nu. Det kan være, det er det, det betyder. Kan jeg så... Use? Hvordan... Jeg ved ikke, hvordan jeg... Jeg ved ikke, hvordan jeg planter ting. Nu kan jeg i hvert fald grave over det hele. Og det ser ud som om, det kommer... Altså, de forsvinder igen efter et stykke tid. Så det er en god ting. Okay, okay. Hvad med de her boots? Var jeg ikke i gang med at lave boots, eller... Gloves? Nej, jeg mangler... Jeg synes, jeg har lavet boots, gør jeg? Nå, de kom der, okay. Basic boots, move speed increased. Nice. Okay, det er cool. Kan jeg så se det herinde på mit gear? Medium backpack og basic boots. Nice, nice. Okay. Nå, men vi fik lavet lidt fremskridt i dag. Det var fedt. Jeg vil stoppe for nu. Items restocked stod der bagved der, for det der marked der. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det må vi finde ud af næste gang. Tak fordi du så med. Pas godt på dig selv. Hej hej.